Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ved Aussieboy Brick her, og i dag skal vi simpelthen gå videre i min adventskalender. Og i dag er det simpelthen den tredje søndag i advent. Så derfor har jeg selvfølgelig endnu en accessory pack til jer guys derude. Og i dag har jeg simpelthen en Star Wars The Clone Wars accessory pack. Lad os komme i gang med den her video guys. Så her har vi simpelthen selve accessory packen. Så selve nummeret på den her accessory pack er simpelthen 8, 9, 7, 6, 5. Og i den her accessory pack får man 40 klodser med. Og så er den her accessory pack til 8+. Så står der simpelthen Lego Star Wars Clone Wars heroppe i toppen. Og ja, så kan man se en Venator og Anakin Skywalkers Starfighter på sådan her en stjernehimmel. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig cool ud, hvis jeg selv skulle sige det. Og ja, her kan I også lige se figurerne, der er på selve accessory packen. Så ja, lad os tjekke selve de her figurer ud nu. Så vi starter simpelthen med Anakin Skywalker. Og det her, det er simpelthen Anakin Skywalker i sit sæson 1 og 2 outfit. Så ja, og jeg synes, at den her figur er blevet rigtig, rigtig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Så den her figur ligner virkelig, virkelig godt Anakin Skywalker fra sæson 1 og 2, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg synes, detaljerne er virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Som accessory har den her Anakin Skywalker et lysværd, og det her lysværd bruger simpelthen sådan her et helt nyt mold, og det er ikke en mold, der eksisterer, det er jo bare et, jeg har designet, men det ser virkelig, virkelig cool ud, hvis jeg selv skulle sige det. Så bruger han ellers bare det standarde Anakin Skywalker hairpiece, og ja, så har han et helt nyt ansigt, hvor han ser glad ud. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke julefiguren ud, og det er simpelthen Luke Skywalker, som I kan se her. Og det er simpelthen Luke Skywalker, der simpelthen passer til episode 8. Og jeg ved godt, at Luke Skywalker ikke rigtig passer til Star Wars The Clone Wars, men det var det samme med den her Nick Fury-figur i Marvel Accessory Packen. Han passede heller ikke rigtig til comic-tingene, men altså, sådan er det bare med de her julefigurer, synes jeg, i de her accessory packs. Men i hvert fald er det her simpelthen Luke Skywalker for episode 8, hvor han simpelthen har sådan her et julemand outfit på, og ja, det er en rimelig standard figur, og ja, den her figur har ikke nogen accessory eller noget. Den her figur bruger det standarde Luke Skywalker episode 8 hairpiece, og så bruger den simpelthen et lidt andet ansigt, som er helt nyt, hvor han simpelthen har et lille smil. Så nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke den sidste minifigur ud for den her video, guys. Det er simpelthen Padme Amidala, der simpelthen passer til Star Wars The Clone Wars sæson 1 og 2. Så den her Padme Amidala minifigur er min yndlingsminifigur i hele den her accessory pack. Jeg synes bare, hun ser så virkelig, virkelig cool ud, og jeg elsker virkelig alle prinsene og det hele. Og ja, jeg kan virkelig godt lide den her Padme Amidala minifigur. Så den her Padme Amidala minifigur bruger det her Padme Amidala hairpiece, som den her Padme Amidala minifigur fra episode 2 også brugte, og det er det samme med ansigtet. Som accessory har simpelthen Padme Amidala et helt nyt mold til en gun, som skal forestille Padme Amidalas gun. Og ja, den her figur, som jeg lige sagde før, elsker jeg virkelig. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke bæltet ud for den her accessory pack. Og i dag, guys, har jeg simpelthen sådan her en Walter droid, som bælt simpelthen om. Ja, det var lige det eneste bælt, jeg lige kunne finde på. Jeg ved godt, det er rimelig standard, men jeg tænkte, hvorfor ikke have sådan her en Walter droid som bæltet om. Ja, jeg synes, den er rimelig cool. Det er bare Legos helt basic design, som jeg bare har tegnet over. Og ja, her er den simpelthen, som I kan se. Og ja, jeg har ikke rigtig så meget at sige om den, fordi ja, det er jo bare Legos standard Walter droid, så ja. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig, I synes, den her video er god. Og hvis I synes, den var god, må I meget gerne overveje og smadre den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet. Jeg synes, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave, og jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt at designe de her Star Wars The Clone Wars karakterer, eller minifigurer. Og så vil jeg egentlig også bare sige, have en rigtig, rigtig god december, plus advent, plus jul. Og så vil jeg også gerne sige, håber vi ses i næste video, guys. Og bye bye!